Fortæl mig lidt om Martins evner på cyklen. Jamen, Martin, de siger, at han har ret god ben. Han er i skarp træning. Han har cyklet i mange år. Og han har været med til OL, men det var et specielt OL. Ja, han var med sidste år til det døves OL i Tyrkiet, hvor han repræsenterede Danmark som den eneste døve. Ja, altså, da jeg var lille, der fik jeg sådan en kræftknude i mit hoved, i hjernen. Og det, så blev jeg så opereret, og det er derfor, jeg også tænker, at så vil jeg jo rigtig gerne være med og så hjælpe andre børn, der er i samme situation, som jeg har været. Og Jessica, du er selv med på holdet. Hvad er din rolle? Jamen, jeg er med på serviceholdet, fordi jeg tænkte, at jeg var jo ligesom, jeg skulle med for at tolke for Martin den uge, og så kunne jeg lige så godt lave noget også. Så jeg tolker, og så er jeg med på serviceholdet. Hvordan klarer du at orientere dig, når de stopper og skal til højre og venstre? Altså, vi cykler jo lidt, og så stopper vi, og så skriver vi sammen, hvis der opstår nogle problemer, eller der er nogen, der skriver, at du skal holde mere afstand, eller så laver vi nogle stop. Og så er de rigtig gode til at pege og vise, at jeg skal stoppe og tage en hånd i vejret. Så det er ret nemt, at vi lærer hinanden. Så bruger vi meget at kigge på hinandens ansigter. Jeg glæder mig til turen. Jamen, jeg glæder mig helt vildt. Jeg glæder mig rigtig meget til turen, og jeg glæder mig til at få oplevelsen sammen med Martin. Og jeg glæder mig bare til at være sammen med alle de her mennesker, dejlige mennesker, som jeg har mødt. Jamen, jeg er glad, fordi jeg kan være sammen med de her mennesker, og så hjælpe med at støtte til kraft. Det er jo lidt ligesom en sommerfugl, at vi danner, og så flyver vi alle sammen til Paris.